snakker om hulerne. Hulerne. Ja. Godmorgen, FG. Slå op på side 5. Hvem har skrevet for Q? Udmærket. Jeg er vild med det. Vi opsummerer lige fra sidst. Deltaske plus CU gav os Q plus iPod Battle gang. Olbus! Bang! Kigger du ud af næsen. Bang bang! iPod Battle plus klok minus iPod Battle. Og så i dag kvadratrunde Kuhlmann plus CU. Nogen der har et svar? Det er korrekt. How are you? Der er mange af sig, der bor til leje på Hawaii. Min kone vil så gerne eje en strandkone på Hawaii. Så vi bliver bare udlandet om Norge. Ja, vi bliver bare udlandet om Norge.